bruge din stemme. Det er på den måde, du udtrykker dig ved at kommunikere, siger til og fra, udfører din kreativitet, stiller dig frem og gør opmærksom på noget, der er vigtigt for andre eller for dig selv. Ordet stemme har mange betydninger. At stemme, en stemme, at afgive sin stemme, at stemme et instrument, at stemme i, at synge, at ytre og at have en mening, bare for at nævne nogle stykker. Hvis du har fulgt med mig et stykke tid, så ved du, at jeg har haft problemer med at bruge min stemme, både rent fysisk, men også mentalt. Jeg har haft så svært ved at sige fra, at jeg til sidst ikke kunne få en lyd ud. I mange år havde jeg halsbetændelse meget tit. Jeg har været så generet, at jeg nærmest var usynlig. Jeg har haft problemer med at synge, selvom det er det eneste tidspunkt, jeg egentlig altid har haft en fornemmelse af, at nogen lyttede. Det har næsten været som i Abbas sang, Thank You for the Music. Kan du huske første vers? Det jeg tit hører om mig selv er, at man altid ved, at jeg er til stede, fordi man kan høre, at jeg griner hele tiden. Min mormor og jeg havde en måde at deale med svære ting på, nemlig ved at lave sjov og grine sammen. Humor er godt til at klare sig igennem de svære tider, og min mand og jeg ved også, at noget af det, der holder os sammen, blandt mange andre ting, er, at vi kan grine sammen. Men det betyder ikke, at der også en gang imellem er nødt til at blive sagt noget, som er svært. Uden fis og ballade. Ved at have kontakt til din mavefornemmelse og dit hjerte, så bliver du bedre til at vide, hvad du føler, og til at kommunikere det på en stille og rolig måde gennem din stemme. På min YouTube-kanal, der har jeg en hel playliste om det her emne, nemlig at kommunikere og bruge sin stemme. Jeg lægger linket til dig. Velkommen til episode nummer 12. Velkommen til podcasten Body and Soul. Jeg hedder Christina Jans. I denne podcast, der vil jeg inspirere dig til at leve et liv i harmoni med din krop og din sjæl. Du har nemlig selv alle svarene inde i, og hvad der er godt for dig. Svarene kan du få adgang til blandt andet ved at dyrke yoga regelmæssigt. Altså, tag dine indsigter fra yogamåtten med ud i dit daglige liv. Yoga er nemlig meget mere end øvelser på en måtte. Det er personlig og spirituel udvikling. I løbet af podcasten vil jeg fortælle om, hvordan jeg lever mit liv, og hvad der nærer min krop og sjæl. Men vær advaret, jeg er ikke perfekt. Velkommen til. Inden vi starter, så husk, du skal altid gå til din læge eller terapeut, hvis du har udfordringer. Jeg er jo kun din yogalærer. I yoga, der taler vi om de 7 chakraer. De foregående 4 afsnit, der har jeg talt om 1. til 4. chakra. De her energicentre, der løber langs med rygsøjlen. I dag kommer det til at handle om det 5. Det 5. chakra, som er placeret ved skjoldbruskkirtlen i halsen, altså i struben, handler om at kommunikere, at tale, at bruge sin stemme, at udføre sin kreativitet. Og meget vigtigt, at kunne lytte. Ved ubalancer, der kan der komme halsproblemer. Det har du allerede hørt mig snakke om, hvordan det gik for mig. Spændinger i nakken og kæben og høreproblemer. 5. chakra er også tilknyttet luftvejene. Når der er blokeringer, kan alle øvelser, der involverer skuldre, nakke, vejrtrækningsøvelser og kreativ udfoldelse være hjælpsomme. For mit vedkommende har det betydet, at jeg har øvet mig i at synge og tale over for et publikum. Jeg træner det på en måde, så jeg er forberedt og kan mærke, hvad der sker i kroppen, når jeg bliver nervøs eller berørt. På den måde kan jeg sætte ind med værktøjer til at tøjle nervøsiteten og bevare roen.
Det har betydet, at det for nogen ser nemt ud for mig. Det er blevet nemmere, ja. Jeg bliver ikke længere rød i hovedet som flovmand i de 7 små dvæve, hver gang jeg skal sige noget over for andre. Jeg bliver stadig nervøs og spændt. Mit indre kører på højtryk imens, men det er blevet muligt at tøjle det på ydersiden. Lidt som and, hvor du kan se kroppen helt rolig over vandet, og benene der pisker løs under vandet. Ved at styrke det 5. chakra, så bliver du ikke kun bedre til at kommunikere, lytte og tale. Du ved også, at du ikke behøver at være den, der hele tiden taler, for måske at undgå stilheden. Kender du det? Du kan sætte dig selv til side og lytte til andre uden filter. Altså, lytte for rent faktisk at høre, hvad den anden siger. Ikke sidde og vente på næste gang, der er stille, og så overtage ordet for at tale om dig selv. Eller afbryde. Du bliver i stand til at forstå, at det der med, at du har 2 ører og 1 mund, det er altså en grund til. Du skal lytte dobbelt så meget, som du taler. For en introvert person som mig, der er det nemt at lytte, og sværere at få ordet. Så er det ok at afbryde på en god måde ved for eksempel at sige, må jeg have lov til at sige noget? Stå ved dig selv og vide, at også din mening er værdsat. Bonus ved at fokusere på øvelser for 5. chakra er, at du stimulerer dit stofskifte, og dermed også din vægt. Er det ikke bare smart? Det fungerer sådan, fordi din vægt styres af dit stofskifte, som har hjemme i din skjoldbruskkirtel, som sidder i halsen ved struben. Med yoga slår du altid flere fluer med ét smæk, nemlig virkninger både udenpå og indeni. Altså, for at opsummere, så handler 5. chakra om hørelsen, skjoldbruskkirtlen, skuldre, hals og nakke og din kommunikation. Det er her, du skaber og genskaber dig selv. Og når du taler ud fra 5. chakra, så siger du, jeg taler. 5. chakra handler også om at tale sandt. Altså i overensstemmelse med dig og dine værdier. Men det må jeg vist hellere dedikere et helt afsnit til en anden gang, fordi det kan tale længere. For at komme videre herfra, så har jeg jo, som jeg plejer, fundet et ord fra Louise Hay. Og i dag er det, jeg modtages med glæde lige meget, hvor jeg er. Når jeg udtrykker mine tanker, følelser og idéer, bliver de godt modtaget og nemt forstået af andre. Tak fordi du følger med her. Del gerne linket til min podcast /blog, fordi du kan jo også læse den, hvis du hælder ved det. Så flere kan lytte med og måske få lidt med. Ha' det rigtig godt, til vi høres ved igen. Namaste. Skal jeg hjælpe dig videre i din spirituelle rejse, så book straks en gratis afklaringssamtale, hvor vi kan få afklaret, om vi er et match for hinanden. Jeg bruger mine intuitive evner, værktøj fra min yoga, coaching og livsuddannelser, og ikke mindst min livserfaring til at hjælpe dig.